Hej, jeg hedder Anne, jeg hedder Line, og vi er Tellerups nye booktuber. Og den film, som vi kommer til at se nu, det er vores ansøgningsfilm, og den kommer her. Jeg er en rigtig læsehest. Jeg er en rigtig bogorm. Vi elsker bare at læse. Vi læser hvor som helst, og når som helst. Jeg kan ikke slippe den, den er så god. Er den så god? Jamen, der er også harpiks på. Åh nej, lille honey. Undskyld. Line, tror du ikke, vi smager for tyk på nu? Nej. Vi vil gerne være Tellerups nye booktuber, så derfor har vi lavet en anmeldelse af bogen Hexhall, som er en trilogi af Rachel Hawkins. Hovedpersonen, hun hedder Sophie Mercer, og hun er 16 år gammel og heks. Og hun bliver sendt på den her kostskole for formskifter, alfa og hekse, efter at hun har afsløret sin identitet over for mennesker, fordi hun havde et uheld med en af sine trylleformularer. Her bliver det rigtig kedeligt, så det har vi valgt at gå hurtigt henover. Min yndlingsdel, det er til Halloween-valget, og jeg kan ikke sige hvorfor, fordi så vil det være en spoiler, så derfor må man jo bare sætte sig ned og læse den, hvis man vil vide det. Min yndlingsdel, det er kælderen. Fordi Line godt kan lide sådan noget 50 Shades of Grey-agtigt noget. Ris og ros. Jeg vil klart anbefale bogen til andre, fordi den er bare rigtig god, og man får lyst til at læse 203 lige med det samme, og det er i hele taget bare et fedt univers og en rigtig god fortælling. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe. Jeg har taget paperback, Anne. Hov. Nu er vi så blevet bedt om at snakke sådan lidt om, hvordan det var at lave de her film, og hvad I kan forvente fremover og så videre. Ja, og altså det har været utrolig sjovt at lave de her film, fordi der var utrolig mange sjove hændelser. Men det var sådan lidt akavet at lave det, fordi det kan man måske også godt se i den der boganmeldelsen. Vi skulle lige vende os sådan til at snakke til et kamera. Ja, fordi det var inde på et bibliotek, så det var sådan folk, der gik rundt bagved. Det var virkelig akavet. Det gjorde det endnu mere akavet. Ja. Vi synes, det var mega svært at klippe i en film, når man ikke er vant til at klippe film sammen. Fuck, det er svært at klippe i film. Fremover, der skal det bare være en masse sådan små film af alt muligt mærkeligt, hvor vi bare skal lave noget sjovt, som også har noget med bøger at gøre. Så det bliver altså ikke sådan en kedelig boganmeldelse, som man laver i skolen, ligesom det her var. Ja. Men det kan også være et klip ligesom de her. Hvad var det nu ellers, vi skulle sige? Det kan jeg ikke huske. Prøv at se det, de har skrevet til os. Med om bag kameraet. Hvad mener I med det? Altså, det er vel bare mere om bag kameraet. Altså sådan, det er bare om bag kameraet. Ja, jeg kan heller ikke se, hvad de ellers mener. Det var egentlig alt, hvad vi sådan havde for i dag. Og vi håber selvfølgelig, at I vil se med fremover.